Velkommen til Dansk Gaming Trial del 1. Og som vi for det meste skal, når vi skal have programmer, det er at gå ind og downloade dem. Så først så gå ind i din webbrowser. I mit tilfælde er det Mozilla Firefox. Og gå ind på yoyogames.com. Der vil være et link ud i beskrivelsen, hvis du ikke gider til at skrive det op i her. Og så klikker du på Make. Eller du kan også bare klikke der, men nu klikker vi på Make. Og så klikker vi på Game Maker 8. Og så klikker du på download igen, og download Game Maker her, og så skal du bare vente. Og hvis den der ikke popper op, eller for det meste, hvis nu at du bruger Internet Explorer her, så kommer der sådan en her op, du skal klikke på, hvor der står hent fil. Hvis den ikke kommer, så skal du bare klikke på den her, hvor der står klik her. Godt, så gemmer du den, og så installerer du den. Du kan også bare klikke åben fil, hvis det er Internet Explorer, hvis du bruger. Men jeg har den allerede, så det gider jeg ikke bruge. Det er bare 7'eren, jeg har, men der er næsten ikke noget forskel på den, så det gør ikke så meget, ja. Går du bare ud af din webbrowser, så når du har fået installeret det, så går du bare ind i det, dobbeltklikker, så kommer vi ind i det. Og jeg ved ikke, hvorfor den siger det her, fordi jeg har faktisk en fuld version, men det siger den bare nok om det. Så klikker du bare, så klikker du bare, don't upgrade now, fordi at vi gider ikke betale for det, du hellere bruger den gratis version. Og så vil jeg lige sige, før vi begynder, at Game Maker, det er sådan den nemme måde at lave spil på, fordi at du skal jo egentlig slet ikke skrive noget kode i Game Maker. Det er bare sådan, du gør nogle ting, så du skal ikke skrive noget kode, men det er nemme og sådan lidt snydagtig måde at gøre på, men det er også godt til, hvis du er nybegynder. Godt. Nu herinde, så har vi mapperne. Sprites, sounds, backgrounds, path, palette. Der er nogle af de her mapper, du måske ikke har. For at få dem, så går du ind i file. Nej, det vidste jeg. Jeg kan ikke lige helt huske det. Lad mig lige se. Jeg tror, den er inde i file. Jo, der har vi den. Du går ind i file. Og så klikker på Advanced Mode. Hvis nu du har slået fra, så har du kun det her. Så gå ind i File og klik på Advanced Mode. Så har du de avancerede indstillinger. Det er bedst at have så mange. Godt. Så har vi alle mapperne her. Sprites, Sounds, Backgrounds, Paths, Scripts, Fronts, Timelines, Objects, Rooms. Og så lidt andet her, men det er ikke mapper. Og her der har vi Create a New Game, Open an X6. Open an existing game, save the game, create a standalone executable, du ved, for your game, langt navn, pull set your finished game on the website, run game in debug mode, create a sprite, create a sound, create a background, create a path, create a script, create a front, create a timeline, create an object, create a room, change the game information, change the global game settings, change the et eller andet mærkeligt noget package, use it, og upgrade, ja, det vil så opgradere til en fuld version, og hjælp. Så vil jeg lige vise, hvad det betyder. Du ved godt, hvad ny betyder, du ved godt, hvad hen betyder, du ved godt, hvad gen betyder, så det behøver jeg ikke fortælle om. Og det her, det er, når du er færdig med dit spil, så kan du lave en exe-udgave af det, det vil sige altså en .exe-fil. Så du kan klikke på den, så starter bare med spil som et helt normalt spil. Og det der, det vil så have den på YoYo Games siden. Og det der, det er for at teste dit spil, og det der, det er for at teste dit spil, hvor du kan pause det og sådan noget. Og det er det for at lave en sprite. Et sprite, det er sådan et billede, kan man sige. Det er en ting i et spil, som der ikke kan bruges i spillet, før du har gjort noget. Det fortæller om mere, og det fortæller om senere. Så har vi create a sound. Det laver bare en lyd, som du kan putte ind i et spil. Og create a background, det laver en baggrund, du kan putte ind i et spil. Og create a path, det ved jeg ikke hvad. Create a script. Create a path, ja, det ved jeg altså ikke hvad, men jeg er heller ikke helt verdensmester til det her, men nok om det. Create a script, det er, hvis du vil lave et script, og det er sådan noget med koder og sådan noget, det er svært at finde ud af. Det skal du først læse om og sådan noget. Create a font, det er en slags, en type tekst.
ligesom hvad det ender og AIA eller hvad den hedder, alle de der ligesom tekst der, creator timeline, det ved jeg ikke helt hvad er sådan, jeg er ikke helt testet det endnu. Create an object. Objects, det er de ting, som der er rigtigt af i spillene. Som du ved, en bold, der hopper, eller en mand, der løber. Eller det er egentlig en mand, der løber, det er animation, men en mand, det er et object. Alt i et spil, næsten alt i et spil, er objekter. Missiler er objekter. Tanks er objekter. Mennesker er objekter. Platform er objekter, osv. Og create a room, det er hvis du vil lave et rum, og det vil sige en bane. Og change game information, det er information om spillet. Fordi hvor der står sådan noget som styre med pile. Nej, det er et dårligt ord, nej. Piletasterne. Styre med piletasterne. Og så sådan noget. Og så står der også navnet på spillet. Og her, det er en hel masse forskellige indstillinger, det kigger vi på senere, når vi er kommet lidt mere, og når vi er kommet lidt mere i gang med, med at lave spillet. Men vi kan lige så godt gå i gang nu. Og det første vi gør, er at lave en sprite. Og som sagt, så en sprite er bare et billede, som du så kan bruge senere i det spil, hvis du laver det om til et objekt. Og nu skal jeg ikke altid gøre præcis, hvad jeg gør, 100%. Du skal ellers selv få lidt ud af det og lave din egen fantasi. Men når jeg laver et sprite og et object og en baggrund og sådan noget, så for at kende forskel på dem, så kalder jeg dem SPR, og så understreg, og så det, de kan hedde rigtigt. Så for eksempel spiller. Det spiller. Og så for at loade, så klikker du på load sprite. Så kommer du herind, så kan du så se en masse forskellige, eller nej, jeg ved ikke helt, om du kommer herind. Hvis du ikke kommer herind, så vil jeg gætte, at du kommer herind i hvert fald. Hvis du heller ikke kommer derind, så kommer du herind. Godt. Så går du bare ind i sprites, og så er der lidt forskelligt her, du kan klikke på. Det her er der nogle fine sprites, du kan vælge imellem. Og bare lige for at tage en, så tager vi bjørnen her. Det bliver spilleren. Og så transparent, det vil sige, at alt det oplæg, jeg klikker ind på et så du kan se, hvad jeg mener. Ja, alt det, som der er nede i det der hjørne. Alt det, der er dernede, lige der, det, alt den farve, der er dernede, det bliver væk i spillet. Det vil sige, den grønne farve her, den bliver væk, når du tager den der sorte farve væk. Så alt det grønne her, det bliver væk. Og så er der kun bamsen. Jeg har fundet ud af, at i 8'eren, der er der ikke det der transparent dims der. Der er der bare sådan, at der er en transparent farve eller sådan noget herude, eller så skal du bare viske det ud, tror jeg. Mener jeg i hvert fald. Og så er det transparent.